Dog. Så sidder jeg her. Og aner det ikke. Men hvert til valg. Det her det er et Black Ops 2 klip fra i dag. I dag er den 6. januar. Onsdag. Sikkert når du sidder og ser den, så er den uploadet den 7. Og det er en af mine gode games det her. Og jeg vil sige, det er langt. Jeg tror det er første gang, jeg laver sådan en real deal. Hvad hedder det? Commentator thingy. Det er jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg er. Men det er et godt klip i hvert fald. Helvede. Og der glemmer jeg lige halve løbet ned til siden. Dumme mig. Og bum. Jamen, altså, når jeg siger en af mine gode games, så fik jeg, tror jeg, 50-14 eller sådan noget, ja, cirka. Måske 49-48-14 eller deromkring. Jeg tror, ellers er det, dør jeg 15 gange i alt. Det synes jeg vildt godt. Og det her, det er en, jeg kan ikke huske det. Det er en M. En M. Hvad fuck er står der? M. Nu skal jeg kigge. En MSMC hedder den. Og den er virkelig god. I love it. Min lyddæmper og... Ja, og det... Og jeg har fundet ud af, at hvis du skal have nogle gode scorestreak og sådan, så skal du spille... hvad hedder det? Kill Confirm, som du kan se. Så får du 100 points, altså det er et helt kill, på hver gang du tager en confirm up ting. En dogtag hedder det så, sorry. Og jeg ved ikke, det gør meget. Det er mere en, hvad hedder det, et kill, for du så der, et kill, 50 point. Og dog, jeg er ikke sikker på, om det egentlig er 50 eller 100. Du får for sådan en dog tag, men ja, I ved det nok selv derude. Men min killstreak, det er en UAV, stealth jumper, og hvad hedder det, war thought, eller sådan noget. Ja. Og I kan se den et par gange i det her sådan, så gameplay. Og jeg synes, at selve Black Ops og Call of Duty nu til dags, jeg synes det skal gå meget hurtigt. Og sådan noget der ikke. Jeg forstår ikke. Jeg smider en Bounty Betty. Hvad er I, der løber hen til den? Jeg dræber ham. Hvorfor skal den så have dam? Så hvorfor skal jeg så til skade af at jeg løber ind i den? Jeg forstår det ikke. Og den der nød jeg ikke, aldrig at fange, sådan real. Men jeg forstår ikke. Og det der, hvor jeg kaster en Bounty Betty, løber hen til den, skyder en der kommer forbi den. Han dør så af min skud. Og så, ja. Det fatter jeg ikke. Og der fik jeg lige triple kill med en Bounty Betty. Men jeg forstår ikke, hvorfor de gør det, altså. Hvis der ligger en Bounty Betty, en af mine. En ven kommer løbende. Ej, det ved jeg så ikke. En af mine venner kommer løbende fra teamet. Han løber ind over. Jeg skyder ham. Og så den der Bounty Betty eksploderer. Så ved jeg ikke, om de dør også. Men tvivler jeg på. Det håber jeg altså ikke. Og hvis de ikke gør, så er det jo bare nederen altså. For mig. Fordi jeg gør, det sker tit sådan noget der for mig. Pis nederen. Nå. Anyway. Og her, jeg tror det er nu eller sådan noget, her om lidt, det er virkelig en god runde. Jo, en dog tager 100 points, så det er virkelig nemt i Kill Confirm at få dine killstreaks. Næsten lige meget, hvor højt du sætter dem. Jeg kan så bedst lige have mit
UAV på. Fordi det gør bare, i de få sekunder, man har den UAV, så kan man få måske 2-3-4 kill deromkring, hvis du er umage. Hvis du gør dig umage nok. Så, og der får jeg Stealth Chopper, og den sætter i midten her. Ellers sætter den ind ved siden af den anden der. Men ja, der var en, der fik masse kills der. Ja, min standard, jeg kan bedst, min standard, det er nok UAV. Det er den, jeg bruger for det meste. Og så putter jeg altid, ja, noget forskelligt på. Så, og der fik jeg den. Jeg når lige at bruge den, inden jeg skulle til at dø, men jeg døde ikke. Jeg får cirka 2 kill hver gang, cirka. Men ja. Jeg har en virkelig god score. Jeg kan ikke lige huske. På det tidspunkt der. Og prøv at se, hvordan jeg redder den. Men det der doktor, jeg kunne godt lige have løbet hen til det og taget det, men igen, jeg tør ikke rigtig at sætte så meget. Ikke lige det. Tidspunkt, whatever. Og det der, det er en af de guns, jeg helt klart skal guld med. Ja. Så får jeg lige et kill der. Et Steel Chopper. Sætter den. Løber hen. Der mener jeg får 2 lige om lidt der. De står bare helt stuck. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for dem egentlig. Skyder. Og så er en Warthog igen. Så kill confirm, det er virkelig godt spil. At få nogle af dine høje killstreaks i. Fordi at du kan bare få de der ting så nemt. Og det der, det var en... Der ville jeg ønske, at jeg bare lige kunne fortsætte med at få. Men igen. Au. Nå. 45-12. Pænt god score. Jeg tror, det er en af mine bedste. Og ja, det gælder om at... Det gælder bare om at dræbe din fjende, og så tage de der dogtags. Udnytte andre. Dræb dem for dig. Og så tage de dogtags. Skid på, hvad de andre gør. Bare få de dogtag der, så du kan... Be the hero. Of... ja, af din scorestreak, og... Det er virkelig bare det. Og nu når vi sidder og samlet... Får det der... Denne skærm hedder den nok. 50-12, wow. Så vil jeg lige sige, at jeg har lavet en ny kanal, der er link i beskrivelsen. Der er Facebook på den nede i beskrivelsen. Der er lidt af det hele. Der er SoundCloud nede i beskrivelsen også til. Og så er der noget eller andet, så I kan downloade sangen. Ja, det er også inde på min Facebook og alene, så alt er nede i beskrivelsen, og det er en, hvad kan man sige, en musikkanal, så ha' det godt!